der blev det. Altså, hvad er det, der sker her? Jeanette, hvad laver du? Hvorfor bremser han, når det er grønt? Det var det, han er en tysker. Han er dansker stadigvæk. Nej, nej. Det er for pulet. Oh my god. Forpulet dansker. Fucking dansker. Fordi vi er ikke dansker, så vi må gerne sige det. Altså, det kan ikke passe, at jeg kører bager. Jeg er Øbo. Lukke løgne. Du får dig ikke en ski. Øboer. Ja, vi skal have fundet en parkeringsplads, når vi kommer lidt længere ned. Nå, så vi er her, så vi skal bare længere ned og så parkere. Vi skal længere ned, og så, så er der parkeringspladser, hvis der er plads. Altså, parkering. Parkering der. Og står P. Der står P. Så må vi finde parkering. Vi er her, Jeanette! Så det... Folk holder rigtig i hånd. Kan man det? Ja. Kan man det? Nej, det er den anden. Du skal længere ned og køre ind, tror jeg. Ja. He did it! He did a little parkering. Altså, det var bare... Se hvor cute. Vi kan nælge et svækki for at have shoot. Hej! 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 Okay, let's go, girls. Eller, girls. Oh, let's go. Let's go, girls. Ja. Det er det også lidt. Hun er helt cute. Hun er sindssygt! Den sidste pæl. Vil du have den pæl? Vil du gerne have den pæl? Var det ikke? Flensburger. Jamen, du har lige sygt her. Jeg kan ikke have den mellem tjern. Put det mellem tjern. Mellem tjerne. Okay, Jeanette. Vi er her! We don't have any batteries. Har du tomme batterierne? Nej, batteriet er ikke. Nå, det er kun det, der virker. Okay, I'm gonna put this little baby down. Det er vist ikke. Det er det, der virker. Det kører ikke lige, for der er på. You are getting two from down there too. Stage.
skal stå i midten. Du skal ikke særlig meget længere hen. Du skal bare lige være sådan lidt i her. Og så falder du. Please don't. Okay, den der små du i hvert fald. Og så falder du. Okay. Jeg er lige på YouTube. Han har stemt. And I'm gonna take this baby. Det gør jeg. Det ser sådan lidt, man kan godt se at få sol. Look at those pusser. Look at them. Det er godt, Jeanette. Har vi det hele med? Ja, mig. Det er også rigtig fint. We don't need anything else. Alright. Ja, men så skal vi bare over på den anden side der, og så cross the street. Og så laver vi alle mulige ulykker. Så laver vi alle mulige ulykker? Ja, det gør vi også. Jeanette. Jeanette. Der er lige noget, du skal, Jeanette. Hvad? Der er noget, du skal. Du skal lave sådan en... Ej, hvordan er det? That's good. That's good. Oh, this is perfect. Snap. Nej, det er ikke snap. Det er de Facebook stories. For helvede, Jeanette. Det regner. Det regner lidt. Ja. Jeg er ikke særlig glad for, at det regner. Nu fik vi ikke den der fucking jakke med. It's some kind of magic thing. Okay, Jeanette. What did I have? It's because you have a pretty makeup on. I hope not. Hvad var det? Du skal ikke have en velkaffe, because otherwise I'm gonna cry. Åh, det er godt. Undskyld. Nu har jeg også fået regntid drypper på min kamera. Ja, du gør. Ja, du også. Taget nogle billeder, sådan forhåbentlig. Jeg ved ikke, hvor gode de er, fordi det var svært at time det med sig. Post og 1, 2, 3, fuck, hvad timer på. Du har bare beholdt de der sko på, vi skal lige have et bjerne, hvor du er foran det. Kan du klare mig? Ej, jeg får ikke en skid.
Yes. Ooh. It's dramatic. Okay. Vi tager lige det sidste og lige går derned og ser om der er noget, inden vi siger, at det var... He's filming! Men prøv lige at se, altså det... Jeg ved ikke, om man kan bruge buen. Jo, det gør vi. Vi bruger buen. Vi bruger det bue. Prøv at lukke. Er det så? Ja, det gør det faktisk. Hej! Hej, hej! Hej, hej! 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 Ej, det er en dårlig snuk, jeg har en far. Hej, Val. Hvorfor Val? Jeg siger hej. Okay. My blonde hair just had to get the yeah. Kinderæg. Det er altså meget smukt her. Ej, men hvor er det bare elegant. Undskyld. I'm gonna take some pictures. Hvad du laver, Jeanette? Altså, woman! Really woman. Walking down the street. Ah, der er glas! Jo, her kan vi da godt lave et eller andet. Hav, hvad er det, du laver? Hvor er smart. Det var meget godt, du gjorde det.